Jeg går igennem smøgerne, der abstraherer jeg for støjene, mens jeg ryger min smøg. Ja, hun ryger sin smøg. Der får jeg min inspiration. Jeg er slet ikke så rar, som de små dvæve siger. Jeg er faktisk en væger, en der godt kan lide en elefantøl til tider. Men det er svært at forstå, at man godt kan få et smule debris, når man altid skal redde en jul. En rigtig redningsaktion hver gang, at det bliver december.